Ung Scene er et drama- og scenekunstkursus inden for teater og musical, hvor der undervises i drama, sang og dans på et højt niveau. Kurset på Ung Scene er for teaterinteresserede elever fra 8. til 10. klasse. Kurset forløber over et skoleår. Det var cirka 9 måneder. Der undervises 3 timer om ugen, og man får en del af weekendkurser i løbet af de 9 måneder. Så slår du sang, da-da-ga-ga-dan-gav. Kom! Så long, Passepiger. Så går I ud. Så kommer far snart. Petrus, Gabi, hvad så? Kører det i skysovsen? Prosit, Gabi, bare. Ups, Gabi. Jeg tror sgu, det er Evas tanketrusser, du snyder. Udover oplever Ung Scene elever mindst 10 gratis forestillinger på Musikteatret i Holstebro og Odin Teatret, og 2 og 3 forestillinger på Aarhus Teater. Fuck, hvor sejt. Engeleksamen. Kan jeg ikke lige få taget udmålene til vingerne allerede? Skal de have en lidt mere opdateret version? Ja, nu har jeg jo så gået på Ung Scene i næsten et halvt år, eller lidt over et halvt år. Og, altså fagligt har jeg egentlig synes, at det har været utroligt spændende og har lært noget nyt inden for både drama og dans og sang. Prøv lidt langsommere. Okay. Ja. Gabriel, nu har jeg ventet på den i en himmelslang tid. Lille pause. Hvorfor er buslykken på Kina ikke dukket op? Lidt mere energi i hvorfor. Hvorfor er lidt mere... Ung Scene arbejder i Black Box på Musikteatret. Når man træner i Black Boxen, er man en del af teatermiljøet. Man er også tæt på Dansk Talentakademi scenekunstlinjer, som hedder musical og teater. Jeg synes, det er skønt, at Ung Scene er kommet til. Som leder af musical teater, der er det altid rart at kunne se, at der dukker en fødekæde op af elever. Potentielle elever til musical teater, og det har vi fået nu. Det ligger godt i tråd med, at vi holder til huse det samme sted her i Musikteatret Holstebro. Så jeg håber og tror på, at jeg vil møde nogle af de her talenter fra Ung Scene til optagelsesprøverne på musical og teater i årene fremover. En stemme, der ikke skal ligne nogen andres end sig selv. Når man søger kor, så gælder det at prøve at være en med hinanden. Man forsvinder ikke, men man bliver den der klang, man er den dag, der er. Forskellen mellem et almindeligt teaterkursus og Ung Scene, som er en del af en professionel kulturinstitution i Holstebro Kommune, er, at man får et indblik i, hvordan produktionen bliver til. Man er en del af et professionelt miljø. Det er meget vigtigt for elevernes udvikling og forståelsen for faget. Man arbejder mest med fokus i skuespillerens redskaber og teknikker i drama, sang og dans, og i mindre grad med scenografi og kostymer. Kast og siger. Godt se, om du kan få din bånd til at starte endnu højere op. Prøv det. Godt, kør. Jamen, nu går jeg jo så også til solsang med Daniel, der er vores lærer, og der har jeg specielt udviklet mig. Jeg er blevet en anden, og hvem jeg før var, har alle vist glemt. Jeg har ikke sådan haft mod på at synge til start med, men nu elsker jeg at synge og synger hver dag, og har ikke noget rigtig mod det, så jeg har udviklet mig rigtig meget. Som underviser på Ung Scene, der oplever jeg, at eleverne har et smadret godt engagement. De er super professionelle, når de først er i gang. Og når de ikke er i gang, så har de et fantastisk fællesskab. Og det er det, vi vil opnå med Ung Scene.
Altså, vi har jo utroligt godt fællesskab, og jeg har jo mødt mange nye mennesker igennem Ung Scene, og det er utroligt spændende at møde så mange forskellige mennesker. Og så mødes vi også uden for Ung Scene, sådan helt bestemt i fritiden, så fællesskabet det er helt eminent her. Hver år afsluttes med en forestilling, der som regel er en musical og som spilles flere gange. Der er tilknyttet en kapelmester og et lille orkester fra MGK, som er musikalsk grundkursus fra Dansk Talentakademi. Det er enormt vigtigt, at når man er elev på Ung Scene, og vi har nogle forestillinger, at alle får en rolle. Det er store som små, men alle roller de er super vigtige.